sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver endnu en weekly vlog. Jeg er lidt mere ned over for Peter, og klokken den er 10:30, og det er mandag den 20. juni. Og i dag der bliver Line student! Godt. Og så, så lige nu der er på vej ud og hente blomster, og mor lige ved bæren og hente kage, vi skal have derude. Og så, hun er færdig med sin eksamen klokken 12:30. Ja. Så der skal være på gymnasiet. Så ja, og jeg skal også hjem og have gjort noget ved det her. Så jeg har lige fået lagt noget makeup, så nok jeg kan se bare sådan lidt naturligt. Jeg tænkte lige, at jeg kunne give et outfit af studenterdag. Og jeg har den her jakke på, som er sådan en ruskinsjakke. Kan I se? Yes. Fra Pimki, den er købt på Asos. Og så har jeg den her trøje på, der er fra Zara. Og min Jan Kyni halskæde. Så har jeg de her løse bukser på, som er fra Forever 21, og så har jeg de her sko på, som er fra Vagabond. Og vi har sat både læber op, hen til hvor man kommer ind. Looks like this. Yay! Jeg har ikke lige vlogget så meget siden, eller jo, jeg har ikke vlogget siden vi spiste dessert. Men det er fordi der ikke skete så meget siden. Jeg har siddet og redigeret en vlog fra weekenden, hvor jeg har været sammen med Alberte. Og så har jeg fået flettet mit hår og sådan noget, og det er vist det. Så ja. Og nu sidder jeg bare lidt på Facebook og sådan noget faktisk. Og så venter jeg på Peter, han kommer her om lidt. Klokken den er 10:20. Så ja. Jeg tror ikke jeg filmer mere i dag. Der skal ikke rigtig så meget mere i dag. Men ja, jeg håber, at det bliver den første dag, og så ses vi bare i morgen. Ja. Hej alle sammen, så vi er stået op, og vi har lige spist morgenmad. Nej, det er bare, jeg vil gøre med. Og nu spiser vi slik, og det er det, vi har lavet i dag. Og så har vi dræbt en flue, og vi har set dansevideoer. Ja, så det har været meget, produktivt. Så det har været meget produktivt. Så i aften, der skal vi sammen med Sofie, der er altså fint tøj. Så jeg har lige fundet på et nyt setup, og jeg ved ikke hvorfor jeg har tænkt på det. Jeg har bare rundt, vi bor lidt ud, og så har jeg sat min kamera der. Jeg ved ikke, om det står rigtigt, at jeg prøvede lidt i går. Og så sidder jeg her, og så filmer jeg egentlig her, og jeg har lige, jeg tror det er faktisk et typisk YouTuber og så meget på, når de filmer. Yes, nattøj, nice. Og så sidder jeg bare lige og kigger ind i her. Fordi så kan jeg bare se mig selv, har det der spejler, har jeg lidt make-up hernede, så det er bare perfekt sted. Og så har jeg lige en kage der, så det er også rigtig, rigtig lækkert. Men nu, jeg håber, det er nice nok, det her. Og at det lyset, det er okay. Og jeg så kan filme sådan her, gør der klar mig fremover. Ja. Så jeg sidder faktisk bare lige til at redigere, ikke ligesom her. Og min lækre tær, yay. Så ja, jeg har lige fået en firma færdig, og nu skal den bare lige... Min videre fine cut er så langsomt til at åbne, fordi jeg har så meget lort derinde. Men ja, det er bare det, jeg skal. Og nu har jeg fundet af, at klokken 19, klokken er 6:30 lige nu, og her klokken, eller klokken 20:07. Og klokken 7, der kommer min morfar og henter mig, og så skal vi lige hen til en mose lige og finde det sidste. Til så en jagtvideo, jeg skal lave til ham og ham, til han går til jagt med og sådan noget. Fordi jeg har filmet to jagter. Jagte, hvad hedder det, her i november og december. Så nu er vi kommet ned i mosen, hvor vi har fået filmet nogle klip. Det var meget hurtigt, og nu det ser sådan her ud. Og nu er vi bare lige på vej tilbage til bilen. Så ja, det var det. Det var lige. Så jeg er lige kommet hjem til Sofie, hvor vi lige har fundet tøj til translokations- eller dimension, som vi har i morgen. Og nu sidder vi lige og tager billeder til et blogindlæg, der kommer op. Må jeg give en teaser? Okay, så der kommer op på hendes blog om nogle beautyprodukter. Wink, wink. Så det kan jeg glæde jer til. Ved du, når det kommer op egentlig? Nej, jeg ved ikke, når det kommer op endnu. Så ja, det er bare det, vi vil.
Så klokken er 11, og jeg er på vej hjem fra Sofie nu. Jeg skal bare lige mødes med min søster, der har været til studentergilde på vejen sådan overfor. Jeg er om på den anden side af vejen. Og så fordi Sofie, hun kommer der med sin studenterhue. Så ja, jeg venter lige til at hente med hende. Og så vil bare lige gå hjem, og hun bor sådan en, vi bor sådan en anden ende af byen, så det er fedest. Hej, Lea. Hej. Var det hyggeligt? Ja, kan du vende med? Ja. Nej, hej. Jeg har bare tøj her i. Så hej igen. Klokken er faktisk 11:45 nu. Det er taget 3 kvarter, faktisk. og Niklas er lige gået os i møde. Og ja, jeg tror bare, jeg afslutter nu, fordi nu skal jeg bare hjem og i bad. Og have selvbruner på og have en flætning, så jeg kan blive pænt til translokation i morgen. Så ja, godnat. Vi ses i morgen. Vi ses godnat, Niklas. Godnat. Hej og godmorgen alle sammen. Klokken er 12, så det er ikke rigtig morgen, men ved jeg, jeg står op 9:30. Jeg endte faktisk med at sove hjemme hos Peter, i stedet for til da jeg tog hjem klokken 12, et kvarter efter jeg kom hjem, så blev jeg lige kørt der med Line og Niklas. Så der sover jeg, så fik jeg ikke lige taget selvbrunner på og sådan noget, så jeg stod op om morges 9:30 og tog mig et bad. Og fik noget selvbrunner på, så jeg kunne få det på alligevel. Så ja, og nu skal jeg bare, nu er jeg på vej til, jeg er på vej til, op til bussen, fordi at jeg skal ind til byen sammen med min veninde Ida, som der nemlig også skal til USA næste år, så vi skal ind og købe gaver til vores værtsfamilier sammen, ja, det skal vi bare. Så hej alle sammen. Nu har vi fået Ida med, og vi er kommet ind til byen, og jeg har faktisk allerede fået købt den første gave, jeg har fået købt til min værtsmor. Og det var så fedt. Og nu er vi lige gået ind i Kvickly, fordi vi tænker, at vi også vil købe noget dansk slik med til vores værtsfamilie. Eller det tænkte Ida, og så tænker jeg, det var en god idé, så det gør jeg også. Så jeg er kommet hjem, og vi har spist aftensmad, og jeg har fået gjort mig klar uden mit highlight. Fået mig gjort mig klar til mission, og det jeg skal på, det er denne her trøje, som er fra Sara, så vidt jeg... Nej, det hedder sgu ikke. Det er Sofies. Jeg ved ikke, hvor hun har. Og den her nederdel, der er fra Sara i hvert fald. Og så min sko her, der er fra Vagabond. Så er der nogle forskellige smykker på. Alle mine ringer fra Spinning, købes min webshop. Og så min halsklub her en König. Men nu skal vi bare afsted op på skolen, så jeg kan komme ud af skolen. Yay. Trine. Sofie. Færdig med folkeskole. Druk nu. Hej alle sammen. Så er vi lige nu færdige, og vi er blevet taget billeder, og nu står vi bare her og kigger nikker. Er du færdig med det? Hej alle sammen. Nu er okay, vi blevet færdige på skolen, og nu er vi... Nu skal vi se, hvad kiwi de kan nu få er vi med. Inde i kiwi, fordi vi skal ind og se, om vi har noget champagne. Ja. Og så tager vi hjem til Emil fra klassen, bare som og hygger nogle fra klassen. Så jeg har lige siddet og talt nogle stemmer op til sådan til skole, der har sådan nogle nomineringer. Og nu er vi ved at gøre klar til, at studenterne kommer, hvor de skal have en jordbær med chokolade og vaseline her i glasene. Det er sådan en borgerglas med noget vodt og noget æbletræk og jordbær. Så det skal vi have. Og nu skal jeg lige til at lave sådan nogle glas med nødder og saltstænger, de også de kan spise. Klokken er lidt over 5. Jeg har faktisk lige siddet online shoppet lidt. Og jeg havde fundet virkelig meget med kurve. Men jeg endte med kun at købe en nødderdel og fra... Hvad er det, Sarah eller Mango? Det kan jeg ikke huske. Men så har jeg noget, jeg lige skal købe senere, når jeg lige har tid inden for Sarah, jeg har fundet. Men ja, nu skal jeg lige have noget makeup på, fordi jeg har den gamle makeup på fra i går. Virkelig ikke godt. Og det har jeg på indtil klokken 5, altså ikke godt for min hud eller noget. Så ja, det skal jeg lige have af, og skal jeg lage noget nyt makeup, fordi at studenterne kommer om en time.
en tur af, hvordan det ser ud. Her der har vi nogle kopper, og det der, og jordbær. Og så kommer der de her glas, som er sådan noget vodka med æblecider. Og så har jeg set musik op herude. Så her musik, og der er flag. Whee! Og så, hvor er den røde løber? Nå, de har fjernet den røde løber til et andet sted. Så kommer her. Da, da, da. Og så kan de gå på den røde løber derfra, fordi at den kommer nok til at holde der, den der studentervogn. Så studenterne, de er taget hjem her for halvanden time siden af den nu, tror jeg. Og jeg har lige fået gave af mor og far, fordi at dimensionsgave, fordi at jeg kom jo ikke hjem i går efter dimension. Så det jeg har fået, det er en yndlingsparfume nogensinde, og det er den her Lavie Belle, tror jeg det var, man siger det. Fordi jeg fik en til jul, den har jeg brugt op, så den fik jeg endnu større. Jeg fik den største, tror jeg det er, 100 ml i hvert fald, den er rimelig stor. Og så fik jeg en mega flot ring fra Julia Sandlau, som der ser flot ud. Nu skal jeg lige... Jeg skal bare lige have den bygget ud til lidt mindre. Den ser sådan her ud. Hej alle sammen. Så vi har lige sat os udenfor, hvor vi sidder. Vi har lige tændt varmeren og tændt lys. Og der er Peter. Og vi har jordbær med chokolade og cola. Og Peter. Er det ikke rigtigt? Det er meget. Hej alle sammen. Klokken er 12, og jeg er lige stået op. Eller jeg har lige været i bad. Og nu er jeg ved at lægge cellebruner, fordi at vi har et dimensionsfest i aften, så jeg skal lige vælge brun. Jeg er på vej til forsamlingshuset, fordi jeg er med i et festival, så jeg skal hjælpe med at dække bord og sådan noget og gøre klar til i aften, hvor vi ligesom har vores dimensionsfest. Så ja, jeg tror, at jeg kommer til at filme det der, Kibo. Filme det derovre, så kan I se, om det bliver pretty pretty. Vi har nogle ting, der omtækker, så ja. Nu er vi færdige med at dække bord og det der, og vi har fået lavet sådan en playlist, fordi vi har sådan nogle nomineringer og sådan noget, så der skal være en sang til hver nominering, og der er sådan 44 nomineringer, så det tog også lidt tid. Ja, nu går jeg bare lige her på vej hjem, fordi at Liv, min veninde, hun kommer her lige om lidt, hun kører lige om lidt, ikke? Så jeg skal skynde mig lidt hjem. Det er bare en kilometer, og så skal vi lige gøre os klar, fordi at jeg skal allerede være deroppe. Klokken 6 igen, altså en halv time inden gæsterne kommer, fordi vi skal lave velkomstdrink og sådan noget. Så ja, jeg går hjem nu. Hej alle sammen, så jeg er kommet hjem, og Liv er kommet, og Fie er faktisk også lige meget her. Vi har lige gjort os klar til destinationsfest. Jeg tror, hvordan skal jeg bare lige på vej deroppe, ikke? Vi er kommet til selve festen, og vi har lige spist hovedret og dessert. Og vi har drukket. Og vi har drukket også. En lille smule kul. Og det er Nico fra ferievloggsene. Så ja. Og nu er vi bare ved at danse og sådan noget, og have det sjovt. Og så har vi. Og her er min far. Ja, vi får kaffe. Hvad synes du, I stadig er derude? Okay, så lad mig se at smide hen. Nu er det lørdag, og ja, vi kom hjem i går klokken, det ved jeg ikke, jeg får ikke hjem. Men så kom Peter, og så sov Liv der også. Og så har jeg lige stået op og gået i bad og gjort mig klar og sådan noget. Og nu er vi på vej til, vi skal til to studenter gitter i dag, og nu er vi på vej til det første. Så var jeg også en af vores venner, der hedder Mads, og så det andet, det er hos min kusine, der hedder Emilie. Så ja, det er bare det, vi skal i dag. Sygt træt. Jeg løber hen hos Peter, og jeg er så makeup. Og jeg glemte at filme i går, godnat. Men ja, jeg var til to studentergilder. Jeg filmede faktisk ikke engang særlig meget i går. Nå, men så var jeg hjem til Peter, og så sov vi, og så
Alva, er du? Jeg skal være sådan noget. Fordi han skal være sådan noget. Hjælpetræner på sådan noget badminton. Lejer. Noget. Så ja. Han skal være sådan nu. Og nu holder jeg lige noget i byen. Fordi min mor, hun er inde ved bageren. Åh, jeg tror bare, at jeg må sove igen. Jeg er simpelthen træt. Hej igen. Klokken den er... Det har faktisk ingen som. Men ja, jeg skal faktisk lige til at prøve at rense min gyllebander, fordi at der var en, der skrev, at jeg plejer bare at gøre det med vand og sæbe. Der var en, der skrev, at man kunne bruge jomfruolie, men vi har ikke mere jomfruolie, så jeg prøver det med almindelig olie. Det er det bare solsikkeolie, og så prøver jeg med det og se, om det virker lidt, fordi at den her plejer at være hvid, og det er den ikke lige fra mere. Jeg har faktisk filmet en video. Det er sådan her, det bare ser ud faktisk, at jeg filmer. Men jeg har lige filmet en first impression på den her Kylie Lip Kit, som jeg fik i sidste uge. Jeg har bare ikke lige haft tid til at filme. Og jeg elsker farven virkelig, virkelig meget. Det ser lidt sjovt ud i det her lys. Men hvad hedder det? Der kommer en video op i løbet af ugen med den her first impression video. Så ja, I er glade til at se den. Hvis den er kommet op, så den er ikke kommet op. Den er kommet først op. Så never mind. I kan glæde til at se den i hvert fald. Så jeg skal bare lige tage og filme endnu en video, og det er en kohus til jer ud, som I også skal se frem til. Der kommer en masse af mit tøj, kan købe, så ja, den skal jeg bare lige tage og filme. Jeg bliver færdig med at filme, og nu skal jeg bare sidde her og redigere 3 videoer. Så ja, det er lige lidt redigeringsfrygt til you. Men i hvert fald, klokken er omkring 6, og jeg tænker at stoppe den her vlog nu for den her uge. Fordi der skal ikke ske så meget andet i dag, end jeg skal redigere, og så skal jeg hygge min familie eller sådan noget i aften. I don't know. Så ja, jeg håber rigtig meget, at I har kunne lide den her weekly vlog, endnu en weekly vlog, og... Så ses vi bare i min næste video. Hej.